Hej hej, mit navn er Brian, du lander på den danske Brumbas, min kanal. Velkommen til. Og nej, det er faktisk ikke billede, skærm eller dig, den er galt med. I dag, der kigger vi på belysning, og vi starter ud i en helt mørk afdeling. Den ser sådan her ud. Så kan man tilføje det, der hedder 3. Øh, trepunktsbelysning. Og vi starter simpelthen med den, der skal give den der reflekterende side på dig. Sådan der. Se, den ligger herude, og det ser bare lækkert ud, ikke? Den giver lige det der bagved, sådan giver det der. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det er lidt fjollet, jeg faktisk ikke kan huske det. Så det må vi lige ind og kigge på på et eller andet tidspunkt. Og så har vi... Er det ikke Keylight? Jo, det er jo Keylight. Så tager vi, og så siger vi... Fill Light. Den kommer ind her. Sådan der. Det er Fill Light. Så kan vi rigtig se hinanden efterhånden. Er det ikke lidt hyggeligt? Jo. Nu kommer så den, vi kalder Keylight. Og så ser det sådan der ud. Så kan man måske sige, okay, det er måske lige i overkanten. Så kan man selvfølgelig justere lidt alt efter, hvordan man vil ledes med kameraet. Man kan skrue lidt ned for lyset, man kan skubbe det baglands, man kan gøre mange ting. Men det, jeg sådan set vil ind på i dag, det er belysning. For der er nogle forskellige ting at sige, man kan gøre med lys. Og det giver alt sammen nogle forskellige effekter. Hvis vi nu for eksempel tager og så trækker den her fra, som er... Det må være backlight faktisk. Nej, backlight, det er, når det fylder scenen op om bagved. Så det er noget sludder, så jeg siger. Øhm, fill light, og så er der den her om bagved. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Men det er den, den filler også af en eller anden backfill light, tror jeg. Nej, jeg, jeg, vi springer lige over det, og så skriver jeg det et eller andet sted nede i bunden, en og har fundet ud af, hvad det, hvad det er, den hedder. Sådan der. Og den hedder så det der, ikke? Så det bliver så godt. Ja. <laughs> Super god start lige der. Så kigger vi lige på, at vi fjerner den. Så prøv at lægge mærke til, hvor flad jeg egentlig bliver. Hold op, hvor bliver flad. Jeg bliver sådan helt... Flad. Og så kan man så fjerne den der, som er fill light. Nej, det er den derovre. Jeg skal lige huske de forskellige stik, for der er ikke skrevet en tekst på dem eller noget som helst. Sådan der. Se, så har jeg så kun den derovre. Man kan sige, at det her er en form for dramatisk effekt af en eller anden art. Det har, det har det har noget over sig. Det har det. Helt sikkert. Men der er ingen tvivl om, at det her, som vi kalder øh, de tre-punkts tre belysning, er en af de mest foretrukne hos rigtig mange af os så kan man gå ind på scenen og så tilføje noget ekstra noget, som lige gør, lige gør det sidste. Den derovre. Ja, der var den. Se, det giver jo lige pludselig noget helt nyt noget. Det er jo nærmest bare lækker at se på, ikke? Det er, som det skal være. Og så kan man faktisk godt tillade sig og så sige, jamen ved du hvad, så fjerner vi øh, fill light, der står herovre, herovre siden af. Her. Vi prøver lige at fjerne den her fill light. Stadigvæk en fed belysning, vil jeg våge påstå. Se, der er jo andre former for belysning, man kan kaste sig ud i. Og nu skal vi lige se. Væk med den der. Væk med den der. Og væk med den der. Lad os kigge på nogle af de andre typer effekt, man kan lave. Nu skal jeg lige se, at jeg får fat i den rigtige. Yes, det gør jeg. De har også en form for dramatisk effekt af en eller anden art. Jeg har et lys lige herude i siden på mit ansigt, og det kommer der. Det ser da også fedt ud så har man sådan lige halveret ansigtet der. Det er da lidt. Det er lidt luksus. På en, eller anden, på en, eller anden mystisk vis, så synes jeg, at det ser enormt fedt ud. Det vil sige, at min lampe er placeret lige ved siden af mit ansigt. I 90 grader. Ikke? 90. Sådan der. Jeg har en mere hård, jeg kan tilføje. Sådan, så man faktisk får en eller anden form for ekstra fylde. Eller man får lyst den anden side op, så man er mørklagt lige øjeblikket. Den kommer Der. Sådan. Se igen. Det ser egentlig ikke helt fjollet ud, men det ser stadigvæk mystisk ud i forhold til det her trepunktsbelysning. Men igen, jeg synes stadigvæk, det, det, er, det, er, utroligt, hvad man kan gøre med lys. Ikke? Hvis, man har, hvis man virkelig synes, det er fedt det her, så, så, så er det faktisk lidt sjovt. Se, jeg har så, så også en lampe til at stå bag ved mig. Lad os gå over til den, og så se, hvad der sker, når vi gør. Nu skal jeg se, om jeg sætter mig det rigtige sted. Sådan der. Se, det ser jo mærkeligt ud for dig. Ikke? Men igen, det giver os stadigvæk den her form for trepunktsbelysning. Og mit hoved er ikke helt fladt. Man kan se mange af mine detaljer og sådan noget. Så vi prøver lige at fjerne de her to og se, hvad der sker ved det. Se, så har vi lige pludselig der, hvor man sidder og tænker, okay, det er en silhuet. Det er da lidt spændende. Hvem er det, der sidder der? Vi kan ikke se det. Det er bare mig. <laughs> Nå, øh, spøj til side. <laughs> men, men igen, der kan man så gøre det også, og så have den her form for. Øh, mystik over personen, som man sidder og snakker til kameraet. Det er for eksempel noget, man bruger til at, at sløre folk, øh, til at holde folk hemmelige. At det har jeg brugt i en af mine andre videoer, fordi jeg tænkte, det var sjovt at prøve det af. Det var lidt en spændende ting igen. Spændende, spændende, spændende. Jeg synes, lys er spændende, og derfor har jeg arbejdet med det i rigtig, rigtig lang tid, for at finde ud af, hvordan det vil ledes. Og, og i, i al den her arbejde, vi kan, lige, vi, vi kan lige prøve at smide noget lys på mit ansigt også, så vi kan se hinanden igen. Der er nemlig lige en ting mere, som jeg gerne vil prøve af. Øh, den kommer her. Vi fjerner den der, og så putter vi den her på i stedet for. Nu ved jeg ikke helt om den passer ind i kuløren. White balance. Se. Den er så også lige dramatisk nok. Skal vi se om vi kan finde nogle knapper herop? Den er meget meget harsh. Så så kan man så lige tone den lidt ned. Så, så får man lige pludselig noget, noget sådan spændende, mystisk anderledes over en. Altså, jeg, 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 synes, lys er sygt spændende. Fordi du kan så meget, du, du kan bringe dramatiske scener til live, og du kan, ah, men åh, oh, for siger, hvad lys. Og jeg har jo lært rigtig meget, fordi jeg begyndte at lave YouTube. Øh, det, jeg synes, jeg synes, at det her det er jo fantastisk spændende, og det, det har jeg sagt et par gange efterhånden, det ved jeg godt, det er lidt sygt, man kan sidde og bare gentage sig selv, sygt, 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 sygt. Men det her, det her, det skaber der spænding, mystik og alt muligt andet. Og jeg har en, en sidste belysning, jeg også lige vil prøve af, inden vi, inden vi sådan helt takker tager af for den her video her. Så lad os lige se, hvis vi gør sådan her, det er jo ikke det, jeg vil, men igen, det er bare lige for test. For det her jeg har jeg ikke prøvet. Så det er overfra, og det er bagfra. Og det giver, ikke rigtig, det giver ikke rigtig noget, vel? Nej. Jeg har nemlig en lampe, der ligger nede på gulvet, og den vil jeg så lige fiske, fiske op hernede fra. Øh, moti-mutter. Vi kan, vi kan lade den her stå, så kan du se, hvad der sker. Så er det ikke helt mørklagt heroppe foran på scenesættet. Jeg vil så ende med at samle den her lampe op. Og nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvor harsh... Eller og når jeg siger harsh, så er det fordi, den er hård. Den er, den er, den er overdreven med tonen. Eller for meget for kraftig belysning, faktisk. Ja, det må være det, det hedder. Sådan. Jeg har den øh, her i hånden, og så vender jeg den lige om. Så vil jeg prøve at se, om jeg ikke kan få den her, som, som man bruger for eksempel, når man skal fortælle en uhyggelig historie. Lidt, lidt af det samme, der kører her, men faktisk så kommer lyset den fra i stedet for. Nu prøver jeg lige at gøre sådan der, så kommer den... Nej, den skal simpelthen lige tændes for. Der. Og den er så også helt vanvittig i oh, Og oh, Den skal ikke have gul. Nej, tak. Men det jeg egentlig vil i dag, det er at kigge på. Nu skal jeg, se, jeg piller noget ud. Det gør jeg da. Jeg, jeg beklager meget. Af det. det er meget med, at jeg skal lige, og jeg skal lige, og jeg skal lige. Men det er fordi, jeg sidder med otte forskellige stik og forsøger at, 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 at vise jer noget. Og jeg har ikke skrevet nogen tekster på nogen af dem, eller noget som helst. Og så har vi det her, hvor man ligesom går ind og så siger, at det var en mørk og stormfuld aften. Så har vi det der igen mystik. Fordi du får lige lyst visse ting af dit ansigt op. Og det kommer sådan på, hvordan du flytter den her lampe rundt, hvad den giver os øh, øh, igen effekt. Altså, er lys ikke bare spændende? Jeg synes, det er monster spændende. jeg, kan ikke, jeg kan ikke sige anden. jeg synes, det er spændende. Jeg er helt sådan, øh, overgivet. Så måske så ser jeg slet ikke så klart øjet ud. Lad os lige se. Åh, lidt er der. Der er lidt. Lidt træt fyr her, vi har med at gøre. Nå, uanset hvad. Min veninde har jo det her hundehaløje, og hende har jeg valgt at hjælpe, fordi at jeg udvikler mig ved at assistere hende med videooptagelser og med lys og med lyd og med mange forskellige ting og sager. Og det har faktisk hjulpet mig rigtig meget med bare min kvalitet på min egen YouTube. For eksempel så har jeg en mikrofon til at stå lige uden for billedet her, og jeg har Lys hele vejen rundt om mig. Jeg har sat min, øh, som du nok kan se, så er der en lille skygge her, som kastes af den der, skal vi se, den er der. Okay? Øh, min mikrofon, Lavinera mic. Jeg har en god mic op på. Så nu kan jeg gøre sådan der. Så har jeg synkroniseret min lyd. Og jeg har samtidig så også sørget for, at mit billede og min lyd passer sammen. Det er det, man gør ved at synkronisere. Det her, det er jo en video, jeg ligesom vil vise dig, hvordan du har ledes med de forskellige belysninger, øh, og hvordan du kan bringe forskellighed ind over dit ansigt, ved at plante dine lamper forskelligt. Jeg synes, jeg har lært rigtig meget. Jeg har også lært rigtig meget igennem YouTube. Jeg har set vanvittigt mange forskellige YouTube-videoer, og dem har jeg lært en masse forskelligt af. Og det fede er det hele ved at se forskellige øh, YouTuber. Nu kan du ikke se min hånd, men jeg sagde forskellige på den måde. Det, jeg har valgt at gøre ved at se forskellige YouTuber, det er at forskellige information ind omkring sådan noget som lys. At det ikke er kun én mands position eller syn på lys. Det er ikke kun én mands forståelse af optagelse. Det er ikke kun én mands forståelse eller pige, kvinde, alt efter hvem du følger. Men du får ikke kun den ene persons mening og holdning til, til de forskellige ting, hvordan ting skal gøres for, for at gøre det rigtigt. Men jeg synes, at lys er fantastisk spændende det, som du kan se, det kan, det kan bringe forskellige ting og sager ind over et scene. Hvis jeg for eksempel ikke havde det der lys om bagved, jamen, så ville det her jo se mystisk ud. Og måske ikke være så spændende. Lad os, prøve, lad os prøve, at kvæle det om bagved. Jeg skal lige se, vi kvæler her. Sådan er. Så, har vi lige pludselig en rigtig mørk og dyster aften. Hva? Det var mørk og stormfuld aften. Torben kom gående hen ad gaden på Langenes. Vinden tog godt fat i hans jakke. Sig, det er jo igen men, men, altså, oha, ikke også? Og så kommer der lige et monster springende op. <laughs> så igen, lys er fantastisk. Derfor elsker jeg faktisk også at tage natbilleder. Men jeg er nødt til at, at finde ud af, at den her video her, den vil være lidt lang, kan jeg godt se, om, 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 lys. Og for dig, som jeg synes, at lys, det er noget mærkeligt, og det er ikke interessant. Jamen, så håber jeg da, at du har nyt min personlighed i stedet for. For det er en af grundene til, at jeg også laver YouTube. Og det er derfor, jeg egentlig ikke rigtig holder mig til et fast emne. Jeg holder mig til mange, mange forskellige ting og sager. Det er det, der falder mig ind som værende spændende. Det, som jeg tænker, det kunne være sjovt at dele med andre. Jeg viser mit liv. Jeg viser nogle forskellige ting og sager. Sådan noget som en Tysklands tur, eller en tur i haven, eller en havetraktor, der ikke gider, som jeg vil, eller øh, være sammen med andre YouTubere. Mit navn er Brian. Tak fordi du kiggede forbi. Hold den flyvende. Og så har jeg valgt at lade min hånd blive væk fra min kapsel. Den kommer her. Uuuh!